Hej folkens! I dag der skal vi spille Cross, og som I kan se, så kan man spille multiplayer. Altså noget, vi kan prøve at teste Crosser her. Prøv bare den der. Prøv bare den der. Nej, Nej, 5 minutter til at køre ham fra. det kan Kawasaki. Jamen her. Kawasaki. Jeg tror jeg prøver en KTM i dag, eller en Suzuki, hvis de har det. KTM. Suzuki, der! Så prøver vi den giver kun 2 stjerner, men... Og så prøver vi kan spænde. Yep. Og så, jeg har min ven til at sidde her ved siden af mig. Han hedder Nikolaj. Og I kender nok mig for nogle af hans videoer, så Minecraft. For jeg er lige Nick Andersen. Han er Nick Andersen, og så vi er sammen i dag, så... Men han sidder og spiller Truck Simulator. Det er sjovt, når man ikke har noget at lave. Og så jeg sidder bare her og kører cross. Ej, for helvede! Og hvis der er nogen, der kører cross her, så kan de se den her video. Der kommer nok en kanal på et tidspunkt. En kanal? Ja. Du har en kanal i din Karlsmar. Og ja, men den bliver nok lagt ud på min kanal. Akkurat så optager man den ikke. Hvad? Man optager ikke noget, hvis man ikke længere vil. Nej, det ved jeg det godt. Og som der er nogen, der ved, eller tror ikke, der er nogen, der ved, at jeg kan cross. Og men fuck vil den her start her? Det mener du fucking ikke, vel? Lavkage. Hvad er det? Jeg fik ikke penge for det job, jeg lige gjorde. Du må gå for mig i stykker. Når vi begynder det her spil, så kom vi i gang, mand. I år. Sådan, folkens. Så kan vi køre lidt cross. Jeg tror, jeg tager den her. Og der holder jeg. Nummer 37. Nej. Det var nummer 37. Ja. Og det kommer en dårlig start, det der. Der kører jeg med. 30 gange siden. Nej! Jeg har sgu ikke set, der var sving der. Dejlig energidrik. Og jeg ligger på 6. ud af 16. Og så whipper man den lige her. Wow! Perfekt! På en førsteplads, sådan. Nej! Så kommer man tæt på det der. Nej! Satans, de KTM, man. What the hell, man? Ja. Nej, hvad sker der?
Jeg synes, det går ret godt for dig. Ja, det gør det også lige her på tiden. På tiden. Det er det aldrig går godt, altså. På tiden. Nej, jeg har... Så det er nu med fint. Jeg kom på en anden plads en gang indtil videre i det her spil, faktisk. Og jeg begyndte på det i forgårs. Fik det i pakkekalender hver søndag. Jeg får pakkekalender. Og sidste søndag, altså ikke denne søndag, men næste sidste søndag, der fik jeg farming simulator. Så det skulle du nok finde med på et tysk. det skal jeg nok lægge ud på et tidspunkt, ja. Det tror jeg, det er pænt noget, når man sidder alene. Ja. Mig så, når man har nogen snak med. Det sidder så selvfølgelig nok. Nu kører jeg sgu til venstre. Ej, nu skete der noget. Nu kører jeg sgu lidt. Det er lidt hegn. Jeg synes ikke, spændende, hvad der så skete. Det var her, jeg væltede lige før. Perfekt. Der begyndte det faktisk lige at lægge lidt hul. Men og det vi optager nu, det er simpelthen Random Gaming episode 1. Og det er bare meget Random Gaming, bare lave en sæson hver. ja. Meget Random Gaming. Første plads. Det er sgu ret godt for. Ja. Upload. Nå tak. Upload. Og så kan vi... Ja, det er det. Kan vi prøve blandt andet, hvad det er. Jeg prøver lige på tilbage her. Multiplayer. Vi tager den her. Og jeg har lige fået en ny crosser, faktisk. En ny KTM, faktisk. Nå, det kan jeg ikke. Så tager jeg bare den her. KTM. Så han kører i. Ham her. Tumpen. Som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Tjørben. Okay, hvad fanden er det for en stor blå bold? What? Jeg ved ikke. Det er en cupcake. Nej, det er jo ej. Det ligner næste kæmpe som. Ja. Kan du ikke se det? Det er vandtårn. Det er lige meget. Det er lige en cupcake. Jeg kan vise dig, at det er vandtårn. Nå, men... Jeg siger, det er en cupcake. Ja. Og vi er ligeglade. Nej. Jo. Jeg siger, det er en cupcake. Jeg skal selvfølgelig nok prøve at lægge nogle videoer ud med alle de spil, jeg har. Sådan. Jeg kan prøve at se, om jeg kan nå alle. Det kan jeg nok ikke. Jo, det kan jeg nok. På et eller andet tidspunkt. På et eller andet tidspunkt, så kommer der flere videoer ud. Ja, der kommer også videre spil nogle gange, så downloader vi Lamborghini, og det skal sgu spændende. Ja. Nu tager vi det lidt, spiller det lidt. Næste gang, så tror jeg faktisk, jeg vil spille Truck Simulator. Det er altså også et fedt spil. Og... Nå, jeg prøver jeg at vælge Mapnik godt sport der. Og så tænker jeg på at køre GTA 4 på et tidspunkt. Ja, det lyder bare perfekt jo. Ja, 313 kører i. Og KTM 2014. What, 2014? Ja. 2014, det var også det er en 2014. Og lol. Ja. Det... Og i 2000. Ja, men det er også mega lol, fordi at der er allerede Kawasaki, det hedder Kawasaki 2014. Ja, det er det min også min 14, ikke? At hvordan er det så 2014? Ja, det er helt vildt. Jeg har en ting at sige. Ja, det er 2014 nu. Så for at alting udkommer i 2014, ja. Så var der i 2012, 2013 og så udkommer, så tænkte ja. Men hvordan ved I det? Det er ikke kommet, vi er ikke i 2013 endnu. Så står man så og tænker, ja. Hvordan kan I forudse i fremtiden, eller hvad? Det er fandme ikke fremstil. Men vi prøver at optage random gaming her, så. Og så
kommer der måske også lidt Minecraft og sådan lidt. Jeg kan godt lave whip. Og det går faktisk rimelig godt det her. Jeg har væltet en gang. Og det der med alt det sorte rundt om, det var sgu ønske, men vi kan sgu ikke slås i en stor skærm. Nej, Jeg synes sådan lidt lol. Man kan simpelthen ikke have en stor skærm, det er fandme dårligt lavet. men vi kan bare skrive nogle kommentarer hernede i feltet. Men jeg gerne have, Ja, hvad et eller andet, hvis man kan downloade et eller andet inde på Steam, så skal jeg fandme nok gøre en hente. eller altså, hvis det er en film 3, så skal vi nok besøge alt, vi kan skaffe. Ja, ellers så går vi ind på nogle hjemmesider og kigger sådan. Ja, vi har jo ikke noget fra fuld sted. Ja. Okay, vi snakker om det. Det med at være arrogant, det kan jeg ikke noget. Det er altså noget, man er arrogant, når man blærer sig over for sig selv. Ja. Det er jo at være arrogant, og jeg er så dårlig til det. Jeg er simpelthen dårlig til det. Du er lændig til altid. Du synes ikke, du klapper hesten. Det kan Det jeg. var lige det, for det er udtryk som Ratus her. Jeg har ikke en hest, så... Det var lige for det udtryk som Ratus her, var. Ja, det var nok dig, men... Ja. Det er fordi, du også sidder og gamer sådan noget. Nu måtte du så fandt Call of Duty til os. Det var også mig. Nu måtte du så fandt... Hun var med. Har du ikke spil til? Nej. Jeg kan ikke huske, at jeg spiller. Au. Jeg ved ikke, hvad man kan i væggen. Ej, biler, det er da kun. Jeg ved godt ikke over, men jeg kan også spille noget. Rops. Jeg kan ikke komme på. Og så må I gerne abonnere, hvis I har en kanal, og så skal I også bare skrive, hvis jeg skal gå ind og se nogle af jeres videoer. Det kan jeg godt. Så. Men jeg skal nok lige lægge et link ud, eller ja, lægge et link ud, hvad det her spil det hedder her. Så hvis der er nogen af jer, der vil købe det. Man kan købe det inde på Steam også. Det koster 200 kroner med fragt, tror jeg det er. Axel, du ved godt, det kan altså ikke et link, hvis det ikke er til en hjemmeside. Nej, men... Det skriver bare, hvad det hedder. Ja, jeg skriver bare lige, hvad det hedder. Flyt mig nu. Flyt dig. Ja, flyt. Ja, tak. Ja. Axel, ikke noget med 2 lastbiler rundt i sving. Det går aldrig godt. Nå, lad os se. Og nu, altså, jeg skulle lige op på siden af, så jeg kan vente den så. Det betyder det. Jeg kører frem. Alt her. Men gå ind og sig til jeres venner, at kom ind og se mine videoer. Helt klart også til mig. Helt også til Nikolaj. Jeg skal nok lægge... Smid et link til min kanal på helvede. Men det tror jeg så, det var det, folkens. Så vi ses for denne gang. Hej hej.